Hej og velkommen til. I dag der skal vi snakke lidt om skeletmuskulatur. Vi kommer kun til at skrabe overfladen, og det vil sige, at vi skal kigge lidt på karakteristikkerne ved musklen, vi skal kigge på bindevæv, vi skal snakke kort om fasciklerne, endomysium, perimysium og epimysium. Så skal vi snakke lidt om stabilitet omkring led og knogler, og så skal vi også snakke lidt om, hvad en muskel ligesom kan. Vi skal snakke lidt om aktionspotentiale og stimuli, en meget lille smule om nervesystemet, men vi kommer ikke til at dykke ned i de kontraktile proteiner, som er aktin og myosin, sarkomererne. Det kommer vi til at gøre i en anden video. Så, vi starter bare fra toppen. Karakteristikker ved en muskel. Så, det vi ved, og I kan følge med her på iPad'en, imens jeg skriver lidt ned i hister her, hvis jeg gør, ellers så snakker jeg bare. Så det vi ved om muskler, det er jo, at de er elastiske. Så de kan elongeres, og de kan også kontrahere. Der vil være nogle agonistmuskler, som i gang sætter en bevægelse, og der vil være nogle antagonistmuskler, som i den proces bliver elongeret. Et eksempel, det kunne være min bicepsmuskel, som hvis vi kontraherer bicepsmusklen, så vil den skabe en fleksion ved albueledet. Min bicepsmuskel i det her tilfælde er jo min agonistmuskel, og min triceps er min antagonistmuskel. Den elongerer samtidig med, at min biceps den kontraheres, eller forkortes. Så, med det sagt. Muskler skaber stabilitet omkring led og knogler. Et rigtig godt eksempel, og også det jeg har taget med, det er vores rotatorcuff, som er med til at støtte vores skulderled, det her kugleled. I kan se på billedet herovre, vi har vores skulderled, vi har humerus, altså vi har overarmsknoglen, ikke? Den har der. Bum, bum. Kan vi gøre den her til en røv i stedet for? Det kan vi da. Så har vi vores skulderled der. Så har vi vores scapula her. Vi har også vores clavicula her. Så har vi sådan noget som vores supraspinatmuskel, der går. Det er den blå, I kan se her. Det er vores supraspinatus, og det er den, som sørger for abduktion, kalder vi det, så den hæver vores arm og kompresser også ned på vores skulderled, så vi får en, hvad kan man sige, når vi hæver skulderen og hæver armen, så hæver vi ikke sådan her, men der bliver ligesom trykket ned, så den får sådan en bane her i stedet for. Det er noget, vi kommer til at afdække i en anden video, men det er uhyre spændende. Det vi også har, det er selvfølgelig, når vi taler om vores rotatorcuff, så er det typisk 4 muskler, vi snakker om, der skal være med til at stabilisere det skulderled her. Det er vores supraspinatus, som jeg nævnte. Så er det vores teres minor, som vi ser, skal vi tage en blå farve. Og det hvis vi tager sådan et posterior billede, altså bagfra scapula, så vil teres minor være der. Det er teres minor, og så har vi vores, hvis vi kigger anterior, altså på fronten af vores scapula, så vil vi have vores subscapularis, som er det vi ser her. Det er vores subscapularis. Og så kan vi jo passende kigge på bagsiden, altså den posterior, og den fjerde muskel, der er med til at støtte og stabilisere vores kugleled, eller vores skulderled, og det er så vores infraspinat muskel, som sidder posterior, og det er den, der sidder. Den sidder der, men bare hvis vi tager et billede bagfra. Så, det var lidt forskelligt der. Vi skal ikke kigge alt for meget ind i anatomi, men det er da værd at vide, at vores muskler er med til at stabilisere vores led og knogler, og det er derfor det er utroligt vigtigt. Jeg har jo meget med atleter at gøre, og interesserer mig meget for det her som hobby, og atleter bliver udsat for alle mulige kræfter fra alle mulige forskellige sider, når de er ude og lave ude i deres respektive sport, uanset hvad det er. Og derfor er det utroligt vigtigt, at de er modstandsdygtige, og det her med, at vi har nogle stærke, stabiliserende muskler, er utrolig vigtigt, så vi kan holde vores led og vores knogler på plads i de
så de kan fungere i de baner, der er gunstige for dem. Så, nok om det. Vi ved også, at muskler de er excitable, altså for at musklen skal kontrahere, så kræver det selvfølgelig en stimuli. Det vil sige, at der skal være nogle aktionspotentialer, altså nogle nerveceller, som sender de her signaler her ned til musklerne om, at nu skal I altså kontrahere. Uden at det bliver alt for langhåret, så snakker vi om, at det er den primære motor cortex, ikke, der er signaler igennem de her kortikospinale baner ned til medulla oblongata, og her vil det så krydse, ikke? Og vi ved nede i medulla oblongata, at de her aksoner her, de krydser hinanden, så venstre hjernehalvdel, de aksoner, der går her, de vil krydse over nede i medulla oblongata, gå over til den højre side, altså styre den højre side af kroppen, samtidig med, så vil den højre side af hjernehalvdelen gå og styre venstre side af vores krop. Så, men primær motor cortex sender de her signaler igennem deres kortikospinale baner ned igennem rygmarven, ned til et sted, der hedder de grå horne, som er ventralt i rygmarven, det vil sige, at vi vender de er den her vej, altså anteriort, de vender den her vej udad. Hvis I forestiller jer, at jeg står her med hovedet den her vej her, så vil den ventrale side være udad herover, altså udad, hvor jeg kigger. Så det håber jeg forklarer det. Men ventralt, og det er også anterior eller front. De her grå horne hedder grå horne, fordi at det er ikke myelinerede nerveceller. Det er ikke myelinerede aksoner. Så det vil sige, at I kender nok lidt til myelinering, hvis I ser den her, måske følger mig, men myelinering, det er nogle fedtkæder, når nogle aksoner de er myelineret, så har de nogle fedtkæder, der sidder rundt omkring deres aksoner, som gør, at signalet, det her nervesignal, en puls hopper fra imellem de her fedtkæder her, og på den måde øger transduktionshastigheden, altså hastigheden, hvorved signalet bliver sendt. Når vi snakker om hvid substans, så er nervecellerne myelinerede. Når vi snakker om grå substans, så er de ikke myelinerede. Og hernede i de grå horne, the grey horns, der er de ikke myelinerede. Så signalet kommer ned til de grå horne, nede i ventralt i rygmarven. De bliver så sendt ud igennem en stor motor, en alfa-motorneuron. Den her alfa-motorneuron deler sig i nogle forskellige grene, og de her grene her, forskellige aksoner, nervebaner, går ned og sætter sig med nogle synapser nede på muskelfibre, og det kan være mange muskelfibre, det kan være færre muskelfibre, alt efter om vi taler om stor muskel eller en lidt mindre muskel. Det kunne være musklerne i dit håndled, det kunne også være musklerne i dit lår. Typisk så vil, og det er værd at sige, at de her forgreninger, der sætter sig, det er også det, vi kalder for motor units. Jeg ved ikke, om vi kalder det for motoriske enheder på dansk, men jeg kender dem som motor units. Og de vil være med til at aktivere dele af en muskel, fordi at de aktiverer et bundel af nogle muskelceller. De her motor units vil typisk være store, når vi snakker om store muskler, og mindre, når vi snakker om mindre muskler. De her synapser, som er på de her aksoner her, har noget transmitterstof i sig. I det her tilfælde så er det acetylkolin. Acetylkolin går ned og stimulerer membranen, mere specifikt sarkolemma nede på muskelcellerne, skaber en ændring i membranpotentiale, også det vi kalder for en depolarisering. Og det her signal her vil vandre over sarkolemma ned igennem de her transverse T-tubuli, og så vil der være nogle receptorer nede i T-tubuli, som ligesom river på det sarkoplasmatiske reticulum inde i muskelcellen. Det her sarkoplasmatiske reticulum, det indeholder en masse calciumioner, som er det, der skal sætte sig på aktin og på de her troponinreceptorer og skal sørge for, at vi kan få
sørge for, at myosinhovederne kan komme op og binde sig til aktinfilamenterne, og vi kan få de her power strokes her. Og det kræver calcium, hvis det her skal ske. Så som sagt, det aktionspotentiale her medfører, at nogle receptorer vil åbne op ligesom en prop. Det er ligesom en prop, der river hvad kan man sige, en prop, der bliver revet ud af det her sarkoplasmatisk reticulum, og så vil de her calciumioner strømme ud af sarkoplasmatisk reticulum. Så, yes. Jeg håber, at det gav et lille bitte indblik, uden at det var alt for forvirrende. Så, hvad vi også kan sige om muskler, det er, at de består af 70% væske og 30% kontraktile proteiner. Derfor ligger det implicit, at det er vigtigt, at en muskelcelle er velhydreret, fordi at den vil fungere bedre i et miljø, hvor der er mere væske. Det er blandt andet derfor, at vi tager kreatin. Kreatin har rigtig mange effekter, ergogene effekter, men en af dem er, at det bringer noget væske med sig ind i vores muskelcelle, og en muskelcelle fungerer bare rigtig godt i et miljø, hvor der er meget H2O. Ja, går vi lidt videre. Forestil dig, at vi tager sådan et tværsnit, som jeg lavede her, tager et tværsnit, og kigger, sådan åbner musklen op, og kigger ind i musklen. Det vi vil kunne se, det er, at vi kunne se nogle fascikler, som er de her bundter af muskelceller. De her bundter her, de har et bindevæv, på samme måde som hele musklen har et bindevæv. Det vi kalder det bindevæv, der er omkring hele musklen, er for epimysium. Det vi kalder det bindevæv, der er rundt omkring vores fascikler, det kalder vi for perimysium. Det kan I også se her, som jeg har markeret. Perimysium, det er rundt om fasciklerne. Epimysium, det er rundt om hele musklen. Og så har vi vores endomysium, som er rundt om de enkelte muskelfibre, som er i fasciklerne. Så har vi selvfølgelig også nogle blodkar, som sørger for næringsstoffer og gasudveksling. Yes. Så, her har vi endnu et billede, en af mine illustrationer her, hvor vi kan se epimysium, perimysium, endomysium og myofibrillerne også. Så vi vil jo se her, hvis vi kigger, det her er vores perimysium. Inde i perimysium, der har vi alle de her fascikler. Vi har selvfølgelig også vores muskelceller, men hvis vi bare gør det trin for trin, så vi har fasciklerne, som er det, jeg har markeret. Sådan set markeret det her, det er vores fascikler, og I skal så forestille at det her det er en af de fascikler, som er inde i perimysium her. Inde i fasciklerne har vi så alle de her muskelceller, og det her det er så muskelceller. Vi zoomer sådan mere med ind. Det vi så har inde i muskelcellerne, det er så vores myofibriller. I myofibrillerne, det er her, hvor the magic happens. Altså det er her, hvor vi har de kontraktile proteiner, som aktin og myosin, der samarbejder om at lave de her power strokes her. Glider forbi hinanden og forkorter musklen. Øger dens diameter. Det er inde i myofibrillerne. Og jeg tænker, at vi har det har vi dernede også. Yes, så hvis vi bare forestiller lidt, så kan jeg også fortælle jer, hvordan at den her tegning her, hvad der er af elementer på den her, det er måske rimelig vigtigt, hvis I ikke ved, hvad det består af i sådan en myofibril. Yes, bindevævstyper. Så når vi kigger på perimysium og epimysium, så snakker vi om tæt uregelmæssigt bindevæv. Tæt uregelmæssigt bindevæv, det jeg skal vide om det er bare, at det består som alt muligt andet bindevæv af en masse kollagenfibre, men når vi snakker om noget, der er tæt og uregelmæssigt, så er det kollagenfibre, der sidder i et netværk. Det vil sige, det sidder simpelthen hulter og spulter på alle mulige måder. Jeg har også tegnet lidt af det her, hvor man kan se, at de her kollagenfibre sidder på alle mulige leder og kanter. Det betyder, at det her bindevæv her er meget alsidigt. Det vil sige, at det kan strækkes på alle mulige leder og kanter, og ikke bare i én retning. Når vi snakker om bindevæv, der kun kan strækkes i én retning, så snakker vi om noget, der er tæt regelmæssigt. Det er et tæt regelmæssigt bindevæv. Yes. Så tæt er fordi, at det er meget fibrøst, det vil sige, at densiteten af kollagenfibre er høj, det er meget rigid, det er stærkt, det er
uregelmæssigt, fordi at det kan strækkes, altså de her kollagenfibre, de ligger hullet skulder. Yes. Ved et tæt regelmæssigt bindevæv, der ligger kollagenfibrene parallelt med hinanden, og kan kun strækkes i en retning. Yes. Hvis vi dykker ned til, og det er jo som sagt perimysium og epimysium, der består af det her bindevæv her. Kigger vi på det løse areolære bindevæv, så er det noget bindevæv, vi finder om vi finder det om blodkar, blandt andet, og vi finder det så også om muskelceller. Det er noget bindevæv, som har en mere geléragtig substans, det er mere viskøst, og det er fordi, at vi har en meget, meget større udveksling af næringsstoffer, når vi kommer ned til muskelcellerne. Vi skal have en udveksling også af gas, og derfor er det vigtigt, at vi ikke har noget bindevæv, der er tæt pakket med kollagenfibre. Så det vi ved om et løst areolært bindevæv, det er, at densiteten af kollagenfibre er mindre. Det vi også ved om det, det er, at forhold til det her med muskelceller, det løse areolære bindevæv, er også uregelmæssigt. Det vil sige, at bindevævet og de her kollagenfibre ligger også sådan, at det kan strækkes på alle mulige leder og kanter. Vi finder også, når vi taler om det her tætte uregelmæssige bindevæv, finder vi det også om organer, vi finder det også i dermis, altså i huden. Så det findes alle mulige steder, det kommer vi også til at snakke om på et tidspunkt. Men I skal bare vide, når vi kommer ned til muskelcellerne, så vil det her endomysium her, som omringer dem, være bestående af det løse areolære bindevæv. Yes. Så, når vi kommer ned under, og det er også værd at nævne, når vi kommer ned under det her endomysium, det her løse areolære bindevæv, det er så her, vi finder cellemembranen, eller nærmere sarkolemma. Grunden til, at det hedder sarkolemma, det er fordi, at vi differentierer fra helt almindelig cellemembran på en celle, og så til en muskelcellemembran. En muskelcellemembran er anderledes, fordi at vi har de her T-tubuli, og vi har transverse T-tubuli, ikke? Den her tredje her, hvor vi har 2 sarkoplasmatiske reticulum på hver sin side, og så har vi de her huller, der går ned i cellemembranen, ned i cellerne, laver sådan et netværk, så aktionspotentialet kan rejse ned til cellen. Det har vi ikke hos almindelige celler. Det vi heller ikke har hos almindelige celler, det er sarkoplasmatisk reticulum. Det vi i stedet har hos almindelige celler, det er et endoplasmatisk reticulum, som I måske har hørt om. Men hos en muskelcelle hedder det et sarkoplasmatisk reticulum. Så, yes. Ja, det er jo så her, hvor vi sådan skal afslutte det hele og redegøre for, hvordan de her forskellige bindevæv arbejder sammen. Så forestil jer, at vi får en stimuli op fra primære motor cortex, og vi får et aktionspotentiale, vi får en muskel, vi får en sarkomer, der gør det, den skal gøre, vi får nogle kontraktile proteiner, der arbejder og kontraherer musklen, forkorter musklen, øger dens diameter. Det den også vil gøre, det er, at den vil trække, når sådan en muskelcelle den trækker sig sammen, kontraherer, så er den jo forbundet med dens bindevæv, som i det her tilfælde er endomysium. Så den er jo forbundet med endomysium. Så endomysium er jo også forbundet med noget. Endomysium er jo nemlig forbundet med vores perimysium, fordi perimysium er det, der omringer alle fasciklerne, og fasciklerne er jo det, der indeholder alle de her muskelceller her. Så I kan forestille jer, at endomysium kommer til at trække i perimysium, så alle de her fascikler her, de kommer så endomysium muskel trækker i perimysium, så de her fascikler her begynder at trække også, kontrahere, det gør det ikke direkte, men trække sig sammen, og så vil fasciklerne jo, som er forbundet med epimysium, som er hele musklen, jamen så vil perimysium selvfølgelig trække i epimysium. Epimysium er forbundet med en sene, som vi har herovre, forbundet med en sene her, og epimysium vil selvfølgelig trække senen, og senen vil trække knoglen, og så får vi en bevægelse. Jeg håber, at det gav nogenlunde mening, det jeg lige sagde der, men for at forstå det, endomysium trækker i perimysium, som trækker i epimysium, og som trækker en sene, som trækker en knogle, og det er lidt
man kan sige, det er den rækkefølge, I skal tænke det i. Så har vi nogle dystrofiner og integriner, nogle proteiner, som er med til at ankre noget af det her bindevæv her til vores ekstracellulære matrix, og ned til de her fascikler, altså de er med til at ankre bindevævet til muskelcellen, fasciklerne osv. Så det er egentlig deres opgave, og de har også flere opgaver, de her dystrofiner og integriner, så, som jeg vil afdække på et andet tidspunkt. Men nu tænker jeg bare lige, at jeg vil få dem med her. Det vi ser, og vi skulle egentlig ikke gå for meget i dybden med det i dag, men jeg har taget figuren med, fordi det er nu gjort, og så bliver jeg nok nødt til at redegøre for den. Så det vi kan se hernede, det er, at vi kan se en afslappet muskel og en kontraheret muskel. Men det vi kan se, det er, at vi kan se vores troponin-receptor. Kan det her blive til en... Nej, det blev sgu ikke til en... Det blev ikke til en cirkel, det her. Måske det her bliver til en cirkel. Vi kan håbe, det bliver til en cirkel. Så det er en troponin-receptor. Det er sådan et receptorkompleks, et proteinkompleks, hvor vi har nogle forskellige receptorer. Vi har en stor receptor med nogle forskellige undergrupper, hvor vi har troponin C, som er der, hvor calcium binder sig. Vi har troponin T, som er det, der skal være med til at ankre det her, placere den her troponinreceptor på det rigtige sted på aktin. Så har vi vores troponin I, som er en inhibitor, som sørger for eller inhiberer, at myosinhovedet kommer op og binde sig til de her myosinbindingssteder på aktinfilamentet. Yes. Det, der vil ske, når calcium binder sig, som vi kan se på vores næste figur her, det er egentlig bare, at vores troponinreceptor, det er meget groft sagt det her, det ved jeg godt, men receptoren ændrer konformitet, ændrer simpelthen form. Det, der sker, det andet, når den ændrer form, er, at det her tropomyosin, som dækker for myosin-bindingsstederne på aktinfilamentet, det vil sådan glide til side, og så vil myosins bindingssteder på aktinfilamentet være blottet, så myosin kan komme op og binde sig. Så myosinhovederne kommer op og binde sig til de her myosin-bindingssteder. Simpelthen. Yes. Vi kan også se her, bare lige hvis I er i tvivl om, hvor myosin og aktin og myosinhovederne befinder sig i sådan en myofibril eller sådan en sarkomer, så kan I faktisk se her, at vi har... det er ikke en pæn pil der. Det bliver der ikke en pæn pil, uanset hvad jeg gør. Vi kan prøve sådan her. Det bliver straks bedre. Det her, det er det, vi kalder for et tyndt filament, og det er aktin. Så kan vi kigge på, hvad der skulle være et tykt filament. Det vil være... Det kan ikke blive en... Det må blive den her i stedet for. Det er det tykke filament. Det er myosin. Så de her, hvis vi zoomer helt ind, jeg håber, I kan følge med her. Det vi kan se her, de her blærelignende proteiner her, det er myosinhovederne. Og det er dem, som rækker op til aktin. Her og her og her. De rækker op, griber fat, og så laver de nogle power strokes, så de trækker de her aktinfilamenter denne her vej. De trækker dem ind til sig. Sådan der. Yes. Bum. Jeg håber, at det kunne bruges til et eller andet. Så vi vil gå ned i de her kontraktile proteiner i en anden video. Det er mega spændende, hvordan at når ATP bliver hydrolyseret, og vi får ADP og et inorganisk fosfat, hvordan at vi får de her myosinhoveder her til at lave de power strokes, som gør, at en muskelcelle den kontraherer. Så det vil vi afdække i en anden video. Jeg håber, at I kunne bruge det her til noget. Hvis der er spørgsmål til det, hvis der er noget, der er misrepræsenteret, så må I endelig skrive til mig. Og hvis I har et ønske om, at der er noget, I gerne vil have afdækket, eller vil have noget undervisning i, eller I tænker, at det er noget, der godt kunne koge ned til noget, som kunne bruges, så eller noget, I bare er interesseret i at vide lidt mere om, så må I sige til. Og så vil jeg bare sige tak, fordi at I så med. Hej.